Okay. Jeg fik crash her til... Nej, i går, mener jeg. Jeg fik crash her i går, og det var jo ikke så godt. Jeg så Skype med Chris, jeg sagde, og jeg hyggesnakkede med ham, eller ikke hyggesnakkede, jeg stod og spillede lidt med ham. Så sagde jeg til ham, skal du ikke spille en verden hver, eller et eller andet. Så vi havde lige gjort et eller andet på internettet, jeg kan ikke huske, hvad det var. Og så spillede vi bare et eller andet Minecraft der. Og så var det, at det gik igen i den her verden, bare lige for at se lidt til en verden. Og så gik jeg ind i den, og så stod jeg bare frozen i nok 10 minutter, der lige ude for at finde noget andet. Lige det. Og så ser man det sådan. Ja. Og så var det, at da jeg kom tilbage, og jeg ved ikke, hvorfor det tog 10 minutter for at gøre det. Jeg skal nok, ja, ja. Ja, i det mindste så, når jeg kom tilbage, så var der sådan, det kan jeg godt, den der start, hvor der står play. Der var der en masse tal og alt muligt, det var sådan, what? Det har det aldrig sket før. Jo, jeg tror måske, der kunne crash for mig før. En gang har der kommet crash for mig. Men jeg kan godt kende, jeg synes bare, jeg havde set de tal før. Og så kom jeg i tanke om, at det var crash-tegnene. Nej, alle mine ting, de var ikke væk. Men det var det. Så prøv så alt det her, det væk. Jeg har lige skaffet mig en masse, jeg er lige ude på udflugt, for lige at finde en masse. Men heldigvis så meget mit hus der. Heldigvis. Så jeg har lige skaffet mig nogle grundstoffer. Så den her, den er så heldig at få. Jeg er bare heldig for den. Og den er okay. Den er meget god. Og sindssygt god. Eller det samme. Og den der er sindssygt god. Og det der er fint, det er fint. Det er okay. Det her, det er den bedste kommentar. Og den her er også sindssygt god. Så ja, og så har jeg lige givet en flere sider ud af nogle sakser. Okay. Så synes jeg. Og her for lidt siden der var min DFC på en normal. Og det... Jeg var lige ved at putte en masse ting i min kiste lige for en time siden. Og så kom sådan en zombie pig, men jeg var lige ved at falde om bag stolen, eller det gjorde jeg faktisk. Lige der hvor jeg vendte mig om, der kom sådan en zombie pig, jeg faldt om bag stolen, den var kommet ud af... Forresten, jeg skal lige tjekke mig. Det er fordi jeg lavede den her video, det er fordi jeg keder mig sindssygt. Der er ikke nogen, der tager den på Skype. Og så tænkte jeg, det her er det mærkeligt. Kan jeg ikke den her? What the hell? Jeg står det med den. Men jeg skal bare lige tjekke om. Men imens mit headset, det er gået i crash. Det er stykker. Ja, det var sådan set ikke særlig godt. Det gik i stykker her forleden. Men jeg siger egentlig mange tidspunkter i den her video. Det skete her for 2 dage siden. Der gik mit headset i stykker. Og lige... Så min mor arbejder på en skole, og der har de lige computerrum her. Og der lånte hun lige et headset fra, et skoleheadset, så man lige kan få et lille overblik på nu. Eller ikke nu, nu. Så der kommer meget, der går i stykker her for mig. For det var en dag, der gik min mus i stykker, men det så ud til, at den bare hang i strøm. Ja.
Det var ikke særlig godt. Men jeg ved egentlig ikke, hvad vi kan lave. Lige nu, der kan det være lidt sjovt. Vi er så nederen 24/7. Nu vil jeg få gode og dejlige drømme. Hvor dejligt. Nej, det var en dejlig drøm. Nå, men lad os gå videre. Ja. Resten folkens. Jeg kan lave banner. Jeg kan lave et banner til dig. Ja. Jeg kan lave banner, og hvis I vil have et, I kan få et for en krone. I kan få et gratis banner, og det kan blive nu eller aldrig. Nej, I kan få det altid. Hvis bare at I subscriber på min kanal, for I skal jo gøre det. Ej, jeg mente ikke. Jeg behøver ikke. Kom hvis I synes min video er god. Så må jeg også meget gerne give mig et like og kommentere. Så vil det utroligt. Og som I kan se, så er jeg på Twitter. Mit navn er LugiTheDanisha, faktisk. LugiTheDanisha. Jeg skrev helt forkert, det er LugiTheDanisha. Og ja, LugiTheDanisha, jeg ved ikke hvorfor jeg hedder det, skal jeg sige det hvorfor. I starten, der vil jeg hedde LugiTheDanish. Men så kom jeg til at skrive et A, siden det var faktisk ikke meningen, det skulle være der. Men jeg så fandt ud af, at det faktisk er mega pænt ud, sådan LugiTheDanisha. Det var faktisk godt. Og jeg skal tisse. Jeg gider ikke. Og mit map ved mig mindre end sin. Jeg kunne level 1. Før var jeg level 30. Ja. Det er ikke så dejligt. Ja. Og det skal siges, at Chris er hjemme. Level en til i beskrivelsen. Han kan ikke filme mere. Eller det kan han på et tidspunkt. Det er fordi hans webs, som han har bror, jeg bruger webs, han bruger webs. Hans webs, det virker ikke mere. Og det er jeg selvfølgelig meget glad over. Så kan han ikke filme mere. Og det er meget trist, også derfor han aldrig lavede en video. Hvis han havde webs, så ville han tog sin video lige nu, hvad jeg ved med. Og ja, så vil jeg ved med, hvis noget af det. Men nu, hans webs, det er crashed. Det virker ikke tid. Han prøver at optage en dag, hvor Minecraft de får sammen på LAN på leg. Vi var ved ham, og det så jo fint, og lige demo. Jeg lavede lidt channel graphic til ham, men det virkede ikke lige. Nu kan jeg lave baner, så det er meget pænere. Men ja, Max Chris skal også være sammen i år på fredag. Ja. Men så tænker han vil få OBS. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Når han får det, så kan han nemlig optage. Det er dejligt. Og så kan han endelig lave nogle Minecraft-videoer. Så det er dejligt. Og ved du hvad jeg synes? Ved I hvad jeg synes? Vi skal åbne et træ. Den her skov, den er simpelthen for grøn. Vi holder den her for nederen. Ja.
Vi holder den så. Jeg skal simpelthen være frem, men det er fordi, jeg havde en trafik i skolen i dag. Jeg hader det. Jeg hader trafik. Eller, så dårligt er det heller ikke, men altså, når man er færdig i skolen, så er man bare sådan, okay, og det næste spørgsmål. Hvad er, for eksempel, hvor det er der, og så ved man, at det er helt forkert. Det kan man tydeligt regne ud, at det er helt forkert. Men så siger læreren altid, at jamen, vi skal også lige læse de andre. Hvem ved måske, at en af de andre også er forkerte? Nej, det er det jo ikke. Fordi det er det jo ikke, fordi at hvis den første er forkert, der stod i det der trafik, der stod der, at vi skulle svare rigtigt på hvad den hedder, på 2 af dem, og den ene, den ved vi med sikkerhed er forkert. Og så siger han, vi skal lige læse de andre færdigt. Så gjorde vi det, og så var de 2 andre færdigt rigtigt. Og det hedder jeg bare. Helt vandt. Resten fik Cracks Gaming channel ud. Den er ganske god. Han har den er lidt lort lige nu, men det. Han har 13 subs, og det synes jeg er ok. Jeg subscriber også på ham. Hans kanal, og I skal også tjekke Latin Things. Den skal I også tjekke ud, fordi det vil jeg blive sindssygt glad for, at hvis I hæpper på ham i Voice Junior, så vil jeg blive sindssygt glad for jeg hæpper nemlig på ham, så det er bare en god sæson. Og jeg kan ikke fatte ham, eller det kan jeg godt fatte, fordi han taler engelsk, eller han taler dansk rigtigt, men så han siger på YouTube engelsk. Og der taler han, og så har han ikke om 2000 subs, så jeg har jo en 20, eller nu har jeg 21, der er en eller anden, der har subscribet på mig, jeg ved ikke om det er, jeg tjekker hele tiden. Det er nok fordi hun ikke har offentliggjort sine abonnementer, så kan jeg ikke sige. Det værste er, for der var en gang, hvor jeg subscribede på mig selv, og det var på min altså min skole. Der subscribede jeg også på mig, og den her computer på min anden bror, jeg har nemlig 4. Kan I ikke have min YouTube-bror, hvor jeg ser det, en boogie, så okay, nu. Og The Flamers partnerkanal, Michaels. Og Lucky Boogie Dancer on 10 Hours videos. Forresten, det er den der videokanal Hackvæsen, den kan næsten ikke bruge den. Jeg burde slette den. Det er fordi, jeg har ændret mit navn. Jeg glemte lige helt, hvordan man ændrede navn. Men man skal bare gå ind på Chrome Plus. Eller Google Plus. Nå, seriøst, jeg er gået i ring. Jeg hoppede ned her, tror jeg nok. Og så fældede jeg 60, gik jeg herinde. Endte jeg herinde. Nå, vi kan lige tage de her fat. Den går. Måske kan man sende den til min Flat Adventure Survival. Forresten undskyld, jeg ikke laver nogen videoer med det, men det er simpelthen fordi, jeg ser en masse videoer med det, fordi jeg kan ikke huske. Cool Gaming for the Win hedder han. Han har opfundet noget, der hedder Flat Eventyr, og det synes jeg faktisk, det er sejt. Så derfor startede jeg med. Men jeg kan simpelthen ikke fatte, hvordan man gør. Hallo? Man kan simpelthen ikke finde, der er kun sådan nogle træer, og resten jeg har, der er en village mega tæt på mig. Jeg vil væde 100% på det. Fordi der kom engang en hel flok villagers hen til mit hus. Og så var jeg sådan, jeg skal ind og finde et træ og lave et hegn. Og så lavede jeg et hegn rundt om den. Og sådan en lille låse, jeg kom ind. Så nu har jeg en masse villagers. Det er dejligt. Og som sagt, vi spiller i 1,8, fordi skin. Hvad er det her egentlig? Det gør jeg ikke.
tror snart, jeg har hovedet på 3. Baby, vi holder den fuck for nederen. Ja, jeg kan virkelig lige blande sådan en her. De fjernsyn og renovering. Velkommen til alle damer og de her. Og måske en dag vil jeg lave 50 spørgsmål i 10 information. Det vil jeg måske lave. Og det er sådan en YouTuber skal nominere 3, tror jeg, til at læse sådan 50 spørgsmål. Men ved du hvad, jeg gider simpelthen ikke nomineres. Jeg laver den bare selv. Jeg skriver den op, og så vil jeg svare på den i en af mine videoer. Ja. Så det er dejligt. Fordi at jeg bliver aldrig nomineret. Jeg er jo ikke særlig kendt endnu. Jeg har 21 momenter, og jeg har kun 500 eller en virkning. Resten Chris, han er snart oppe på 600. Det er vildt. Jeg glæder mig til, at jeg egentlig får 1000. Det bliver jo nok for det. Det bliver... Monstrene begynder at komme. Ja, min kat er hjemme. Nej, hvor fint. Det er fordi, vores kat, den skal snart afløses. Jeg skal lige have den i vores hus, så lige kan. Ja, afløse. Og det er okay i Aalborg dyrehandel. Saltum dyre. Jeg ved ikke, hvorfor en dyrehandel der. Jeg gik forkert. Den her video bliver ikke så lang, jeg tror faktisk det var det. Ikke lige det er sådan. Ups. Nej, hvis vi står op der og spekulerer. Okay, jeg tror vi skal til at sige farvel. Så ja, see you later, alligator. This is next video.